ved første vej, orientering, tegnegivning og placering. Vi skal lave en sådan halv vognbaneskift, så orienterer man. Så skal vi op ad Jernbanegade og Vesterbrogade og lave venstre sving. Det er lidt specielt, fordi vi skal lige ind i pladsen der i midten. Orientering. Tegnegivning. Følger venstre kant rundt. Retter lidt op. Kigger efter, om der kommer nogen. Det gør der. Venter lige. Vi holder godt til side her med bilen inde i midten af vejen, så de andre de kan komme højere om. Kør til højre første vej, orientering. Tegnegivning. Placering. Slipper kobling og kigger igen over i sidespejlet. Og der er ikke nogen cykler. Går vi anden vej til højre. Typisk højre sving, hvor vi først orienterer os. Spejl. Spejl. Skulder. Blinker. Anden gear, slip koblingen, spejl, skulder. Kører frem og forbereder en trepunktsvending, så jeg parkerer lige ind i siden af vejen først. Og hvis det er en parkering, så er det selvfølgelig ikke ude for en indkørsel. Blinker. Og kører over til kantsten. Så skal vi lave en trepunktsvending. Over til kantstenen, tilbage og rundt. Og det vigtigste her, det er faktisk orientering, så jeg orienterer mig, blinker, finder koblingspunktet og fuld retudslag. Kører stille og roligt over til lige før den rammer kantstenen over i den anden side. Orienterer mig for anden gang. Orienterer mig for tredje gang.